Jeg hedder Simon Møller Jensen og er i gang med industriteknik uddannelsen med speciale i maskine. Jeg valgte at uddanne mig som industriteknikere, fordi det var en erhvervsuddannelse. Jeg har taget en gymnasiel, før jeg startede her, og fandt ud af, at jeg vil fungere bedre i noget praktisk arbejde. Min far han er værktøjsmager, så derfor kendte han godt faget. Han kendte ikke nogen her i Aalborg, men vi gik ind på forskellige Facebook-grupper inden for industriteknikere, og så skrev vi og spurgte, om der er nogen, der kendte nogen, og der var faktisk en del, der anbefalede Megoprint som en arbejdsplads. Det fedeste ved at starte Megoprint, det er nok den udvikling, der sker herude. Fabrikken er i meget fremgang, og der sker rigtig meget. Man lærer noget nyt hver eneste dag. Min typiske arbejdsopgave består af klargøring og indkøring af emner, så det betyder, at jeg står ved maskinerne. Det er mig, der finder værktøjerne frem, sørger for, at det er de rigtige værktøjer, at længderne er rigtige, kører emnerne ind, måler emnerne og skal dem til at passe, ret i programmet, hvis det er nødvendigt, og så skal jeg ellers holde produktionen. Men vores produktioner er ikke så store, der er mange skift, så jeg skal hele tiden sætte op til nye opgaver. Overgangen mellem praktik og skole er flydende. Jeg føler, at der er god kommunikation mellem skolen og praktikstedet. Jeg føler, at min mester har styr på, hvad det er, jeg skal nå igennem, inden jeg skal på hovedforløb. Sammenholdet på Megoprint er meget stærkt, både mellem afdelingerne, men også herude i fræsafdelingen. Jeg føler, at jeg passer ind, og jeg føler, at kollegaerne er imødekommende. Vi har rigtig meget fokus på, at vi som kollegaer har tæt samarbejde, og vi har rystet sammen ture. Det er lidt nemmere, når man ikke er så mange. Selvom jeg er lærling, så føler jeg, at jeg er på samme niveau som mine øvrige kollegaer eller min mester. Der er aldrig for travlt til, at de vil sætte sig ned og lære en og fortælle en, hvis der er nogle spørgsmål, jeg har angående nogle emner. Og det er en rar følelse som lærling. Det vigtigste, jeg har lært, tror jeg, er grundigheden i vores arbejde. Jeg er blevet meget mere selvstændig, så på den måde kan jeg mærke, at jeg har udviklet mig en del. Og skulle stå selvstændigt med en maskine, få det til at køre, og stå selv til regnskab for de mål, jeg lavede, og de emner, jeg sendte videre, at de var gode nok og levede op til de krav, de skulle. Når jeg er færdigudlært, så kunne jeg godt se mig selv forudsætte på Megoprint. Netop fordi, at jeg føler, at det er en fabrik med meget fremgang. Det bedste ved at være lærling ved Megoprint, det er nok de muligheder, du får for at lære. Din kollega er dygtig til at have lyst til at lære dig en masse. Så jeg føler, at man bliver accepteret som lærling i form af, at man får en masse nye opgaver. Aldrig rigtig den samme hverdag.